Det er ikke nogen hemmelighed, at mikrofoner lyder forskelligt. Her har jeg i det næste taget 4 forskellige mikrofoner og viser, hvordan de lyder. Og hvor man siger, at den interne mikrofon, som den vi tager først om et lille øjeblik, er den, der har den ringeste kvalitet. Jeg kommer til at teste 4 mikrofoner. Den interne, et headset-mikrofon, en reverb-mikrofon og så det røde sæt, som I alle sammen har fået. Den første lyd, jeg har her, det er fra den interne lyd i min computer, og sådan lyder det, når jeg siger fra den interne computer. Nu skifter jeg til det headset, jeg har på hovedet. Nu taler jeg med mikrofonen, som er indbygget i mit headset. Forhåbentlig kan du høre lydforskel på den indbyggede og headsetet. Jeg har også en lille reverb-mikrofon, som jeg meget ofte bruger til videooptagelser. Og hvis jeg skifter til den, så lyder det sådan. Nu taler jeg fra den lille reverb-mikrofon, og så skulle du forhåbentlig også kunne høre forskel på, om jeg taler med den, den interne og den fra headsetet. Og til sidst, så tager jeg røde mikrofonen og sætter den på. Nu taler jeg fra røde mikrofonen. Du har cirka 7 timers taletid med røde mikrofonen. Det betyder også, at du kan flytte dig rundt i et lokale og få den gode lyd samtidig med. Headsettet, jeg har på her, er også trådløs, så du vil også kunne bevæge dig rundt i, og samtidig vil du kunne høre, hvad dine studerende siger. Vælg selv. Her er der i hvert fald et par lydprøver.